Hvad så? Jamen, stille og roligt. Går det godt? Det går fint. Hvad med dig? Det går også helt fint. Du var ude i en shitstorm, fordi du tilbød ja. Nogle mennesker ja. Et arbejde ja. Inden foran Christiansborg. Ja. Hvor at du kom til det her, den her demo, og du sagde meget højt og tydeligt, jeg har jobs til jer. Mm. Hvor mange jobs var det, du kunne levere? At jeg kunne tilbyde? Ja. Jeg havde jo på derværende tidspunkt havde jeg 30 ledige stillinger. Lige præcis. Føler du, du fik et budskab igennem ved at, ligesom at lave den statement? Fordi der er jo mange mennesker, der så lige præcis det her, og der var jo åbenbart nogen, som jeg kunne forstå inden fra foreningen eller et eller andet, der var blevet stødt over, at du havde tilbudt de her jobs. Nej, det var 3F. Ja. Det var 3F, der synes, at jeg var. De kaldte mig jo direkte på Nationalradio 24/7. Ja. Jeg blev kaldt som Heider, den nyttige idiot. Det. Den nyttige idiot? Ja, fra 3F. Hvorfor kalder han dig en nyttig idiot? Fordi han synes, han synes jo, at jeg var gået den forkerte vej. Han mente jo, at jeg skulle have, i stedet for at jeg stiller op på Slotspladsen, jeg kunne bare have taget kontakt til dem. Og det kritik kan jeg slet ikke genkende, fordi at jeg har netop haft kontakt til 3F. Jeg har haft kontakt til det samtlige Region Hovedstadens jobcenter, ja. Hvor jeg har ligesom gjort det tydeligt og klart, at hey, nu skal I høre rigtig godt efter. Jeg mangler hele tiden og konstant medarbejdere eller taxichauffører. Hvor mange fik du afsat til jobsøg? Som kom direkte fra Slotspladsen? Ja. Ikke ret mange. Ikke ret mange. Ikke ret mange? Nej. Er det sådan nogle gadedrenge, der bliver taxichauffør? Er det sådan nogle typer, hvor man tænker, det er sådan nogle lost cases, og der er ikke rigtig andre muligheder for dem? Folk, som har lav uddannelse, eller folk, der er et eller andet sted er blevet sat i aktivering, eller brune mænd, og ikke særlig mange kvinder. I hvert fald ikke i Storkøbenhavn. Jamen, det lyder helt forkert, når jeg siger, at jeg kan ikke genkende det, men jeg kan måske til dels godt se det. Og det er fordi, at nu sidder jeg som et eller andet sted som arbejdsgiver. Ja. Der kan jeg jo se, at der kommer alverdens mennesker ind. Den sidste, vi har fået ind, han er tidligere været salgsdirektør i Rockhul. Han er 62 år gammel. Han kom ind sidste år, og der var kommet sådan en fyringsrunde, og han var ligesom blevet fristillet. Ikke? Det, man skal hele tiden have for øje, det er, det fedeste vil være taxichauffør. Det er jo netop, du har den her enorme, stor frihed omkring, du selv kan bestemme, hvornår og hvor mange vagter du kan. Og hvor meget du vil tjene. Lige præcis. Er du til skinny bitch eller tequila? Jeg tror, jeg er tættere på skinny bitch. Er det fordi, det er blandet op med dansk vand? Ja, det er så. Jeg er jo dansk gift selv, så ja, det er jeg. Ja. Jeg hører bare mange kvinder jo også sige, at det er en farlig branche, og om aftenen og sådan noget. Har I nogle erfaringer med det? Altså, vi har nok en af de få women's kontor i København, der nok haft flest kvindelige taxichauffører igennem historien. Og hvor mange har I på nuværende tidspunkt? På nuværende tidspunkt har vi faktisk 2. Hmm? På nuværende tidspunkt har vi faktisk 2. 2 ud af hvor mange medarbejdere? 120 medarbejdere. 120? Du kan godt se, at der er et eller andet galt i den statistik, ikke? Meget, meget galt. Men er det ikke fordi, at man er bange for, at kvinder kører mega dårlige bilhejler? Nej. At de hele tiden kommer hjem med skader, og vognmænd, der tænker, at det gider jeg simpelthen ikke. Altså, jeg må ærligt indrømme, jeg mindes ikke, at nogle af de her piger har kørt galt. Eller... Er det danske piger, eller det er det jo? Nej, jeg har faktisk også haft et enkelt fra Pakistan. Nå? Og det var lidt en trist historie, faktisk. Og det er, der kommer så det kulturelle ind i, at hun vil skide gerne køre taxa. Ja. Men der var nogle udfordringer på hjemmefronten, der gjorde, at hun måtte stoppe.
med at køre taxa. Er det fordi, man møder mennesker? Hvad fanden er det, der gør, at der er nogen... Jeg tror, det er en kulturel ting. Jeg tror, det er en kulturel ting. Kan man blive rig på at være taxachauffør? Åh. Oh. Så er det nu, du skal sige ja. Ja, det kan... Ja, ja. Og der ved jeg godt, der er nogen derude, der siger, ja, du er fuld af lort, Heider, fordi det kan man ikke. Nej, hvis er du fuld af lort? Nej, det er jeg ikke. Hvis du tager statistikken og forholder dig til statistikken, så nej. Man kan ikke blive verdens rigeste mand på at køre taxa. Det kan man. Så det er den helt forkerte branche? Jamen, du bliver rig. Altså, det kommer an på, hvordan vi... Du bliver rig på oplevelsen. Lige præcis. Det er det, jeg skulle til at sige. Hvordan vi definerer ordet rig. Ja. En gennemsnitlig taxichauffør ude ved os. Mm-hmm. Han har et årsløn, der... I gennemsnit er nok omkring 375.000 kroner om året. 375.000? Ja. Det er ud fra vores... Det er, hvad jeg tjener på en måned. Ja. Nå. Okay, ja. Sådan. Tak for kaffe. Okay. Hvordan har I det i forhold til Uber og sådan noget? Nu ligger jeg jo og kører her, men jeg tænker sådan, hvordan er det her? Er I virkelig blevet ramt af hele den her Uber? Krise, eller hvad man skal kalde det? Ja, selvfølgelig. Er det ikke bare jer, der har sovet i timen? jo, det kan du... Det kommer an på, hvilken briller man har på, ikke? En af de gode ting, som Uber kom meget langt med, det var, at du havde mulighed for at ligesom evaluere din tur, og ligesom rate din chauffør. Og det er jo også en af de ting, som kan være med til at løfte den her branche, fordi selvfølgelig, hvis der er de dygtige chauffører og de gode og de service-minded chauffører, de skal jo selvfølgelig opnå den her anerkendelse af kunden. Hey, ham der, han var, eller hende der, for den sags skyld, hun eller han var dygtig, og jeg var simpelthen så glad for, at jeg kørte den her tur. Mm. Men det har jo aldrig været muligt, fordi det er et eller andet sted, det må man ikke. Og det er det, jeg mener, at rammerne Hvorfor skal også... Hvorfor må man ikke det? Fordi man må ikke... Altså, man må ikke må lave rating-system. Nej, man må ikke lave rating-system på taxichauffør, som lovgivning er i dag. Det må man ikke. Må man ikke? Nej, det må man ikke. Det må man ikke. Føler du dig dansk? Jamen, ja, det gør jeg, fordi... Det gør jeg aldeles, fordi at jeg har dansk pas. Mm. Aldeles fordi... Betaler du skat? Ja, det gør jeg også, desværre. Ja. Vi vil gerne undgå det, men nej, jeg synes, det er fint, at jeg er med til at give til det her fællesskab, fordi det her fællesskab har også givet mig, da jeg havde brug for det. Ja. Så det er helt fint, at jeg giver tilbage, og nogle andre mennesker kan få glæde af det, fordi at de kommer i en situation i deres liv, hvor det er meget rart, at som et fællesskab, man står sammen. Danmark. 18 år. Hvordan kan det være, at det kan lykkes for dig, men ikke for Mohammed, der bor på Blågårds Plads? Hvad er det, du gjorde anderledes end Mohammed? Det skyldes i bund og grund mine forældre. Ja. Fordi at mine forældre, de tog ansvaret for mig. Mm. Og det ansvar, de tog for mig, det var, at de var netop min rådgiver. Mm. Og de ikke var bare mor og far. Og de var meget gode til at ligesom fortælle mig, jamen, hvis du tager den her vej, så skal du bare vide, det bliver sådan her, sådan her, sådan her. Men hvis du gør det, så bliver det sådan her, sådan her. Ja. De var ikke ligeglade med mig. Mm. Forældre i dag, de bliver nødt til at ikke være ligeglade med deres børn. Ja. Det er meget svært og groft sagt, men tag tid til at sætte dig ned med dit barn og snak og sige, nå, men hvordan, altså gør dig interesseret i deres liv. Ja, engagerer dig. Selvom min datter er kun halvanden år gammel, men jeg tager mig tid at være sammen med hende, lege med hende, snakke med hende, selvom hun ikke kan snakke tilbage, men tager mig tid at være sammen med hende og hygge om hende. Mm. Der lærte jeg bare af min mor og far. Min far, han var en meget, meget dygtig forretningsmand. Men når han kom hjem, og dengang var det ikke mobiltelefon, så den der hjemmetelefon, den bimlede og bamlede, ikke? Der tog han bare stikket ud. Han gad ikke alt det der. Nej, men det var lige meget. Nu er han kommet hjem. Nu er han kommet hjem til sine børn. Mm. Og sin kone. Der ville han gerne. Der skulle han bare være der. Hej der. Ja, tak. Nu er jeg fremme. Det var en fornøjelse. Ja, i lige måde. Det var
super fedt at møde dig. I lige måde. Og jeg håber, at vi får flere kvindelige taxichauffører. Det håber jeg. Det savner vi. Nu tager jeg lige min jakke bag. Det gør du bare. Ja, hej. Hej. Okay, Henny, så tager vi os lige rundt om blokken.